Så med hensyn til at holde mine heste i bedst mulig form, så er der virkelig mange aspekter af det, fordi hele management omkring en hest, det er selvfølgelig at få dem trænet, det er nummer 1. De skal trænes godt, de skal ikke trænes for meget, men de skal stadigvæk trænes tilstrækkeligt, så de kan lære nye ting. Det er ligesom toppen af kransekagen, for når man har trænet godt, så går det også som rigtig godt til stævne. Så ligger der en hel masse lag under, og det er noget med at få planlagt, hvordan skal vi træne, ikke for meget, ikke for lidt, og få lagt en rigtig strategi i forhold til, hvis en hest skal lære noget nyt, at nå at lære nogle nye ting, nå at lære den at give pause. Næste lag igen, det er så hele tiden omkring det. Skal den have hjælp af dyrlæge? Hvordan bliver det timet med smed? Hvordan bliver det timet med massage, kiropraktik og få det rigtige udstyr til den? Så sådan selve træningen, det synes jeg bare er toppen af kransekagen, men det er hele teamet og hele planlægningen nedenunder, som gør, at det også fungerer til stævne. Når jeg sådan planlægger selve træningen med hestene, så tænker jeg meget over, at de kun går 1 til 2 dage i streg. Det vil sige, hvis nu jeg skal lave en masse øvelser og træne nogle programmer og sådan lidt mere specifik træning, så gør jeg det f.eks. mandag tirsdag. Og så har den en let dag onsdag. Så jeg træner aldrig mere end 2 dage hårdt på streg, fordi det er meget for hesten at tage ind, den skal lære nye ting, den skal også lige kunne være der i kroppen. Og jeg tror sådan, efter jeg selv er begyndt at styrketræne, har jeg fået øjnene op for, at man kan virkelig godt have mega ondt i benene, eller mega ondt i nogle bestemte muskelgrupper. Så det tænker jeg meget over med hestene, at hvis vi har trænet noget nyt, noget lidt hårdere, så får de altid et break bagefter, for at de ligesom har det godt i kroppen, når jeg så tager fat igen, og så vil træne hårdt på. Ikke? I forhold til mit team, så er det jo sådan lige så vigtigt som mig selv og som Cassidy. Altså, så det handler jo både om træner, mor, far, groom og en af de vigtige personer omkring mig. Og jeg tror, at motivationen handler meget om, at man får snakket sammen. Det behøver ikke være nogle helt konkrete ting, men at man hele tiden får snakket sammen, får lagt en plan, får lagt målet. For ligesom jeg har brug for et mål, for at jeg kan træne godt frem mod et eller andet stort stævne, så har min smed, min dyrlæge, min mor, min far, min træner, min groom, kæreste, whatever, familie og venner, har også brug for ligesom at vide, jamen, hvor er det, vi skal hen nu? Hvorfor er det, du træner så meget? Og så snart man får sat et mål på det, så er det nemmere at ligesom motivere hele teamet. Selvfølgelig er der også noget med at have det skide hyggeligt sammen, og få snakket sammen i ridehandler, få joket lidt og få hygget sig og bare slappet af, og måske også i hinanden uden for hesteverdenen, fordi det er meget intens, når vi er med hesten, og når vi træner meget og kører på en travl hverdag. Så det handler om bare at få set hinanden måske også ude for hesteverdenen, og så virkelig bare få sat et mål, så der er noget at træne frem imod. Når man snakker om den største oplevelse, jeg har med mit arbejde, det er jo altså at gå til ridning og gå til stævner, så har jeg virkelig været heldig at få nogle mega fede oplevelser. Det tror jeg, det første, jeg lige tænker på, det er EM-medaljen sidste år i Sverige med Cassidy. Det var ret vildt. Den holdmedalje, vi fik i sølv, det var så sindssygt. Altså, fordi det var, sammenholdet var så unikt, og det var så mega sjovt et team, vi var afsted med. Det var en ny landstræner, som jeg virkelig brænder meget for, og ligesom bakke op omkring Natalie. Fantastisk, synes jeg. Og så vores gamle holdleder Kimi. Sådan hele teamet gjorde bare, at den oplevelse står bare virkelig klart. Selvfølgelig også OL, det var også kæmpestort. Det ligger lidt længere tilbage nu, men det var virkelig sådan et hak på listen for det prøvede. Men så EM sidste år, det var virkelig sjovt. Så i forhold til, hvordan jeg finder tid til fritid, så er det blevet meget bedre her gennem de sidste par år, og der har jeg fået mere tid i løbet af mine sæsoner. Før i tiden, der tror jeg ikke rigtig, jeg havde noget, der hed fritid. Der var jeg på arbejde og i skole stort set 24/7, men efter OL har jeg fået noget mere ro på omkring det her med, at jeg har også brug for at have lidt fritid. Jeg har også brug for at se min familie og brug for at se min kæreste og bare kunne slappe af og være i ikke-hestemiljøet. Det eneste, som har holdt mig oppe sådan før i tiden, det har altså været mine venner, altså der har kunne hive mig ind og tage en parole ind i byen, eller lave et eller andet helt andet end bare at se på heste. Så det er vigtigt at finde tid til fritid, men man skal også kunne overskue og tage sig den fritid. Og det er det, jeg har haft rigtig svært ved at gøre før i tiden, for jeg føler, at det har ødelagt min træning, og det har gjort, at så træner jeg nok ikke godt dagen efter. Men nogle gange så træner man næsten bedre, fordi man lige får et afbræk og lige får set nogle ikke-heste mennesker og bare får koblet af. Så det er også noget med at prioritere og have tid til at have fritid. Mit største mål, altså jeg vil vinde OL. Helt sikkert. Altså jeg drømmer om at blive nummer 1 på verdensranglisten og vinde guld til OL og VM og EM. Jeg tror sådan, at lige nu føler jeg stadigvæk, at jeg er meget ny i det her game, men jeg drømmer sindssygt stort, og hvorfor skulle det ikke kunne lykkes at vinde et OL en dag? Jeg er mega klar på at knokle for det dag ud dag ind, og selvfølgelig skal jeg få de rigtige heste, men det drømmer vi nu.